Velkommen til den her video. Så nu skal vi lave noget. Jeg ved ikke egentlig, hvad vi laver. Men vi er oppe på en skole. Vi kan godt lige vise lidt rundt. Her der parkerer vi alle cyklerne. Ja. Det er også bare derovre, men her er vores skole. Så er der også en lille skole her. Der hænger med skole. Rasmus, du skal ikke stå og banke nu. Så det er hele SFO-legeklassen, vi har. Her er der sandkassen. Det andet, der er legepatrulje. Så kom, og så Rasmus, kom så! Her der er der bakkeudvasket træer og sådan noget. Kom nu, Rasmus, du er en ged, så langsomt du er. Ja, Rasmus han er lidt kukuk, men ja, han er dum. Så der kunne være et cirkuslov. Hvad fanden mener du? Jeg vil lige være glad. Hvorfor fanden skal jeg stoppe bilen? Du skal blive i skolen. Ja, her var en arv i SFO. Og så får vi kæmpe cykler og sådan noget. Altså, yes. Vi ses, snakkes godt.